Hej, mit navn er Christian, og hvis du er frisør, så har jeg en meget vigtig besked til dig. Jeg skal prøve at forklare det hele for dig meget, meget hurtigt. Ser du, for noget tid siden, der blev jeg ringet op af en mand, der ejer en restaurant, hvor han havde købt en frisørsalon, der lå lige ved siden af hans restaurant. Og det havde han gjort, fordi han synes, det var synd, at den her frisørsalon, den var ved at gå nedenom og hjem. Der var 2 frisører, og de havde ikke nok kunder til at arbejde fuld tid. Så de skulle enten skaffe nogle nye kunder, eller lukke salonen. Så han ringede til mig og spurgte, Christian, hvad kan vi gøre? Og jeg havde en idé, som jeg synes, vi skulle prøve af. Så vi fumlede lidt frem og tilbage de første 30 dage, men det viser, at vi havde fat i noget af det rigtige. Det var så effektivt, at der kom 25 nye kunder de første 30 dage, så det var jo super godt, og det reddede så livet på den her frisørsalon. Efter 60 dage, der havde de fået 297% flere kunder, og var så 6 frisører, der arbejdede fuld tid. Og der var ikke nogen, der grinede efter vores restaurantejer mere, at han havde købt den her frisørsalon. Det gjorde det jo lidt til at starte med, hvad skal en restaurantejer med en frisørsalon? Så han var altså blevet professionel frisørsalon ejer, og det var jo super godt. Den her formular, den virker sådan set for alle salonger, så jeg var i stand til at kode det her ned til en meget, meget simpel 3-trins formular, som de fleste salonger, de kan bare implementere lynhurtigt. Når det først er sat op, uden at du skal røre en finger faktisk, så kører det fuldstændig automatisk, og hvad kommer du ud af den her efter de her 3 trin? Jo, der kommer ren og skær opkald. Telefonen ringer med folk, der gerne vil bestille tid til at blive klippet, farvet osv. Og det som vi fandt ud af, det var, at 65% af de kunder, der kom ind ad døren første gang, de kom så tilbage anden gang og blev til faste kunder i salonen. Så det her, det er et super effektivt system, der betaler sig utrolig mange gange tilbage, når det først er sat op og afprøvet og så videre. Og det kører som sagt fuldstændig automatisk, og man kan tænde og slukke det, som man har lyst til. Og det valgte min frisør så også at gøre, at køre det på pause efter 90 dage, fordi det var så effektivt, at de skulle enten de kunne ikke være flere frisører i salonen, de skulle enten købe en frisørsalon i en naboby og så udvide dertil. Så det er meget, meget effektivt. Så hvis du vil have den her gratis 3-trins formular til, hvordan jeg fik skaffet en frisørsalon 297% flere kunder på meget, meget kort tid, så skal du trykke på knappen hernede under, og når du gør det, så skal du huske at trykke på OK 2 gange, så kommer du til den næste side, hvor du skal udfylde lidt information, så sørger jeg for, at du får den information, som du skal have.